De skal lige lære at styre alle. Ah. Pepsi. Pepsi Max. Ja. Oh, der bliver også bidt i. Oh. Hosterhak. Hvad med bolde? Kan de reagere på det? Ja, vi er helt vildt med bolde. Ja, vi har tennisbolde, og så har vi den røde, der kan sige noget, og så har vi den anden.